Nå, men jeg sidder jo her med det, man kalder håndholdt kamera, og uden at det skal blive alt for dogmeragtigt, så skal jeg lige montere det her med et stykke tape. Det er meget, meget primitivt. Og så skal jeg forsøge at spille en sang, fordi at jeg har fået at vide, at vi skal sende en videohilsen til Nordals Festival, som jeg ikke har spillet på i alt for mange år. Det var engang noget, der tog om Peter, der var vi der. Og så var vi der også med kopierne her for 10 år siden eller noget. Og nu skal vi tilbage, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Fordi det er lidt ligesom at komme hjem. Og jeg vil lægge ud med, jeg vil, hvad skal man sige, stikke en lille dusk frem med en sang, som vi er ved at lære i bandet. Og vi gør os umage. Og det her, det er sådan set, hvad man kan kalde en optagelse af en øver. Og den er til Nordals. Og også dem, der kommer fra Hjortkær. Eller Helvede. Mal dine læber, lige så rød som blod. Hvor sensuelle, der ligger for din fod. Sig du er min, at du er til for mig. Om så det er løgn, sandet eller ej. Gør mig lykkelig, gør mig lykkelig.